fisk i en lille bitte kanalsø. Og har rigtig, rigtig smukt. Har rigtig meget grøde på overfladen og rigtig meget pollen. Og den er meget lavvand inden at se. Selvom det er en gammel tørfarve. Men jeg har fanget pænt mange gedder hernede i små dot. På spinner, små spinner og små softball-play for Savage Gear. Nu var jeg lige hernede i går aftes. Og der tog jeg en arbor på en popper. Og den er nok varet omkring 1,2 kilo. Sådan en popper her på Savage Gear. Så fik vi lige en temmelig god arbor her på, på en popper. Jeg håber, I kan se det. Det var nærmest pæn, mand. Savage Gear, popper. Det er super sjovt at fiske med sådan en popper her, fordi altså, du ser alt, hvad der sker. Det er lidt som en fluefisk på en eller anden måde. Man har konstant kontakt med det, man laver. Men vi må se, hvor det går. Jeg har desværre kun sådan noget tynd nylon på efter vejeren her, fordi at med fletlinen og alt det pollen, så det vikler sig helt vildt ind. Det her, det vikler sig mindre ind. Så man ser på, men der er så rigtig meget aktivitet hernede. Det er en lille gide eller en større arbor. Oj, det er en stor arbor der her. Oj, ja. Jeg tror, jeg har det der nejlang i her. Og det er sgu en lille gide. En lille gide. En lille gide på Savage Gear Popper. Suveræn. Se her. Suveræn lille gede på Savage Gear Popper. Fedt, fedt, mand. Super fedt. Super godt kroget. Taget lige ude i overfladen. Det er ikke at mamme sjov at fiske med popper. Det er lidt hurtigt her. Jeg har jo lidt ude med at komme vand med fisk, så jeg glemte den. Jeg tager vand her. Kom igen, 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 kom ig